Yes, det vil jeg bemærke. Jeg lægger bare over YouTube om de der modeltog. Jeg er ikke rigtig humør til noget, fordi jeg betalte alle mine penge til regninger i dag. Så synes du ikke, jeg fortjener en pizza? Så lad os sætte en pizza over. Det er selvfølgelig godt, at det er betalt. Det er mest vigtigt, at husleje er stået betalt. Så. Men penge på min kæske, de kan jo genbo igen. Der er lige en pizza, jeg skal lige smide den over. Den er jeg glad for. Der er sådan en pakke, der ligger der 5 måneder, skal spise den på onsdag, så den ikke ligger og fylder. Det synes jeg. Så lad os lige sætte den over her. Jeg kan ikke huske meget, giver den 200 grader, 25 minutter. Så vi lægger se video 25 minutter, så er der pizza, og så kan jeg så uploade det her, og så går jeg se sådan rigtigt. Så i morgenet, så tirsdag og onsdag er der penge på min kassekredit igen, en af mine kassekredit, jeg må roe ind. Lad os lige gemme æsken til der pizza. På posten er der penge på min softkredit. Men det er jo på den måde, jeg kommer ikke ud med gæld, jo. Jeg bruger penge på de kreditter hele tiden, jo. Men det har jeg så ikke tænkt mig at gøre. På den side, jeg også gerne have det lidt godt, jo. Jeg går og mangler alt muligt hele tiden. Så må vente til 1. juni, før jeg har 3.000 om måneden. Så bare ikke sikkert, jeg har det, jo. Så skal flytte og sådan noget, men det må jo være med at gøre. Så kan jeg putte min computer i dvale for natten, og så kan jeg så se videre i morgen. På alle de mange YouTube-videoer. Jeg gider ikke uploade lige nu.